Hej, vi er tilbage med Super Smash Bros. I Let's Play. Vi er i part 12, sorry. Hvad der styrer man nu? Sådan her. Nu er noget her til. Jeg er virkelig blevet ny. Det er lang tid siden jeg spillede der. I skal bare lige vide, at siden jeg siger det her 2 gange også part 11, så er det fordi vi part 11 og part 12 er lavet på samme dag. Så det overrasker forældre ikke nu. Shit! Fik jeg et chok. Uff! Ej. Så nej! Jeg havde ikke lige hænderne ved tastaturet. Det har jeg stadig ikke, og sådan der. Seriøst, de owner mig lige nu. Jeg skulle lære det dumme Fox Kirby. Oops. Nej! Seriøst, hvad sker der? I'm noob. Yes. Nu skal jeg starte helt forop fra at øve, men jeg skal mod 8 af dem. Bip dig. Så tager jeg bare den power der. Haha. Så kan jeg nu lære det her. Nu skal jeg så bare lige bruge den. Nå ja, sådan her. Boink, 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 boink. Det var at begå selvmord. Det har aldrig været en god idé. Ja, så blev det lige pludselig ikke sjovt længere, hva'? Så skal han til at efterabe. Taktik, snyder. Nej. Pis. Bork. Haha. Miau. Hvad gør den så? Nice. Shit! Jeg vil jo tage den op. Ikke slå til den, mand. Hvad sker der? Ej. Men nu styrer jeg altså lige. Wee, wee, wee. La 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 la. Gaming war shit. La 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 la. Kan I godt holde op med at gøre det samme hele tiden? Godt. Pikachu! Normal Kirby skod. Til. Hvorfor er de alle sammen højere end mig? Skal I gå efter sådan højere? Godt efter. Jeg nåede ikke engang se at få en Pokémon. Ej, det er lige en Jigglypuff eller noget lignende. Nå. Samus Aron. Aron, husk Aron. Samus Iron. Jeg har lige lavet min Mario texture pack. Awesome. Jeg kan bare stå her hele dagen. Dumbass. Skal vi? Ej, kan man ikke gå? Skål, det kan i den nye. Shit. Sådan nogle lorte controls her på PC emulator. Shit.
Doink. Dush. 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 Whee! Surprise! Whee! Nå, så siger de, wow, alle sammen. Nej! Jeg gjorde ikke en skid. Nice. Ja. Hvis I lige vil se, at jeg har Sonic 4 episode 2, så kan jeg lige bevise det. Ja, det var ikke så meget bevis for, så... Okay, videre. Ej, det er bare løgn. Jeg gider ikke Metal Mario. Det er sådan noget lort nogen, dem her. Jeg hader når folk er metal. Og det værste er, at han gør næsten aldrig noget. Altså, nogle gange. Det er en smule selv, ligesom Link i første bane, så gør den ikke så tit så meget. Nu gør den noget. Nu gør den noget igen. Skal jeg spise ham, eller hvad? Wow. Ja, det kunne jeg. Og så får jeg ingenting skønt. Kirby er angry i dag. Wow. Woohoo, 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 woohoo. Oh shit. Du giver mig Metal Mario. Ha. Ej, det bare have to be alive. Wow. Ej, jeg har en god taktik til her. Nej, det har jeg ikke. Jo, det har jeg. Yes, nej. Nej, hvor skød, man. Epic fail. Ja. Det så rimelig nemt ud. Jeg kan stå bare sådan blind på, så falder jeg bagud. Race to the finish. Go. Yoshi, den er klam. 5, 4. Shit. Fail. Ej, please stop. Du. 2. Du. Okay, det er Mario, han er klam. Du. Complete. Ja, det tænker jeg nok. Men ja, jeg har så lavet vundet Sonic 4 episode 2, så skal jeg bare spille alle banerne igennem, eller hvordan skal jeg gøre det? Polygon Team. Nej, ikke så mange, det gider jeg ikke. Okay, det er Kirby. Shit. Snif. Det er bare stress, jeg kan bare komme videre. Let's go. Fighting Polygon. Lasersværd. Ser lidt mærkeligt ud i den her version. Altså lilla. Kirby med sværd. Kirby mister sit sværd.
Her slår Kirby til dig. Hvor er du? Dumme steg. Kirby slår til dig. Nu røg du ud af din bane. Og så stopper musikken. Nå, nu kommer jeg til Master Hand. Wow. Min FPS er på nummer 60. Okay, hvorfor har han så meget liv? Jeg har ikke lagt mærke til, at han har så meget liv i de andre. Altså, når man spiller med de andre. Shit. Hjælp. Kirby gonna attack your ass. Okay, det der jeg ikke så faktisk ikke lige set komme. Nej. Tak for hjælp. Ej, hjælp! Lige en lille bitte spark op i røven. Så var han død. Sorry, hvis I kan høre nogen. Hvis I ikke kan, så er jeg heldig. Nå, ending. Ja. Very easy clear. LOL. Hvordan ser man speed? Så der. Mario, Luigi, Link, Yoshi, så modeller. Okay. Shit. No. Let's go. Nintendo 64, bla bla bla. Ja, det var så lige den her let's play, så ses næste gang i part 13, hvor vi... Ja, hvem skal vi styre der? Jeg tror, det var Fox, eller Pikachu... Nej, jeg tror, det er Fox, men jeg ved det ikke lige helt endnu. Jeg gider ikke helt kigge efter, for nu er jeg ude her aftensmad. På McDonald's, okay, jeg ved ikke. Farvel.